Godt. Vi vil prøve at se lidt nærmere på opgave 2 fra maj 2019. Og opgaven handler om, at vi skal se på to matricer. Matricerne A og B, som vi til dels skal gange sammen, og derefter så skal vi beregne determinanten af matrice B. Så det er vist egentlig bare at gå i gang. Jeg starter lige med at prøve at løse opgave A heroppe. Og når jeg har to matricer, jeg gerne vil gange sammen, som det vi skal have her, at sige A gange B, så vil jeg gerne skrive først den ene matrice her, og så derefter den anden matrice heroppe over, og så kan jeg lidt se, jamen, hvad skal gange sammen for at give de forskellige pladser hernede. Så det prøver jeg lige at få skrevet op her. Den første matrice, det er, eller det første vi lægger mærke til her, det er at A har to rækker og tre kolonner, så det er en 2x3 matrice. Tilsvarende er B en 3x3 matrice, tre rækker gange tre kolonner. Og så kan vi lige sammenligne de her to tal, der står nærmest, altså antal kolonner og antal rækker. Antal kolonner i A og antal rækker i B, de passer sammen. Det betyder, at vi rent faktisk kan gange dem sammen. Så, for at gange dem sammen, så skriver jeg dem så op. Så 2, 3, minus 1, minus 2, 1 og minus 2. Så det er alle værdierne i A. Og så skal jeg have alle værdierne i B op her. Det var 1, 1 og minus 1. Og 2, 1 og minus 2. Og minus 3, 1, 2. Det tredje tal blev lige lidt utydeligt. Sådan. Og det jeg glemte at sige herovre fra, det er, at resultatet på at gange de her to matricer sammen, det bliver en 2x3 matrice. Det kan vi også se hernede ved at se, om der er to rækker af ting, der kommer ud fra A-matricen. Og der er tre kolonner. Så det giver egentlig layoutet på vores resultat. Og det, der bidrager til det første knudepunkt her, det er alt det, der ligger i den første række og den første kolonne. Så det prøver vi at regne ud her. Det, vi skal gøre, det er at sige 2 gange 1 plus 3 gange 2. Så det her tretal og totallet her. Plus, og så har vi minus 1 gange minus 3. Det giver så den første værdi, vi skal have skrevet ind her. Så 2 gange 1, det giver 2. Det giver 6, minus 1 gange minus 3, det giver plus 3, så det her giver 11. Og sådan skal vi egentlig bare fortsætte med de næste par værdier. Hvis vi nu ser på den her plads, så får vi 2 gange 1 plus 3 gange 1 plus minus 1 gange 1. Så det er 2 plus 3 plus minus 1, som der giver 4. Og sådan fortsætter vi selvfølgelig bare med de næste 4 værdier. Så vi har 2 gange minus 1 plus 3 gange minus 2 plus minus 1 gange 2. Først giver minus 2, så har vi minus 6, og den sidste bliver så minus 2, alt i alt minus 10. Sådan her. Og så for den anden række, så gentager vi egentlig beregningerne. Nu er det bare værdierne hernede, vi skal tage med over. Så det bliver minus 2 gange 1 plus 1 gange 2 plus minus 2 gange med minus 3, minus 2, plus 2, plus 6, alt i alt 6. Der, og skal jeg lige brække lidt med hånden, og så er jeg forhåbentlig klar igen. Minus 2 gange 1, plus 1 gange 1, plus minus 2 gange 1. Kom jeg lige til at se sådan lidt forvildet rundt på skærmen. Minus 2 plus 1 minus 2 giver minus 3. Sådan der.
Og det sidste, vi skal igennem, det er den her minus 2 gange minus 1 plus 1 gange minus 2 plus minus 2 gange 2. Så det er minus 2 gange minus 1 giver 2, så har vi minus 2. Og så har vi minus 4 til sidst. Så alt i alt minus 4. Og så har vi svaret på opgaven herop, med at vi har gange de her to matricer sammen. Og vi har alle mellemregningerne her for de forskellige pladser. Så langt så godt. Og så til den næste opgave, der skal jeg beregne determinanten af matricen herop. For at slippe for at skrive den igen, kopierer jeg den lige ned. Det så skal bestemme, det er determinanten af hele den her matrice. Sådan. Og determinanten af en 3x3 matrice, som den her, den kan man finde på forskellige vis. En af de måder, jeg synes, der er let, og den måde, jeg gerne vil gøre det på, prøver lige at vise her. Først så skriver man den oprindelige matrice op. Så det er alt, hvad vi har fat i. Og så gentager man de to øverste rækker. Og så determinanten af matricen. Det er de her nedadgående diagonaler her. Dem lægger man sammen. Og så trækker man alle de opadgående diagonaler fra. Så hvis vi prøver at give os i kast med det, så har vi 1 gange 1 gange 2, det giver et total, plus 2 gange 1 gange minus 1, det giver så minus 2. Så minus 3 gange 1 gange minus 2, det giver plus 6. Og så skal jeg trykke alle diagonalerne her fra den anden vej, så minus. Så minus 3 minus gange 1, det er minus 3 gange minus 1, plus 3. Minus 1 gange 1 gange minus 2. Plus 2, og så har vi minus 1 gange, eller 2 gange 1 gange 2, hvilket giver 4. Og så mangler vi egentlig bare at regne det her ud. Så 2 og minus 2, det giver 0. Plus 6, minus 3, så er jeg på 3, så er jeg på 5, minus 4. Så determinant af den her størrelse skulle meget gerne give 1. Man kan også prøve at løse den ved at lave forskellige række operationer og gøre nogle ting der. Jeg ved ikke helt, hvad der egentlig havde været lettest at gøre. Jeg tror ikke, det gør den store forskel. Men det tror jeg faktisk godt lige, at jeg vil bruge tid på at demonstrere. Så hvis vi skulle finde hvad hedder det? Determinant af den her ved at bruge række operationer, så skriver den lige først op. Og så skriver jeg, hvad laver jeg egentlig om fra række til række. Så jeg vil gerne sige, at række 2 minus 2 gange række 1, og gemme den i række 2. Og tager jeg en række og trækker fra en anden række, så ændrer jeg ikke på determinanten af den. Så den første række får lov til at bestå, det er 1, 1 minus 1. Så har jeg 2 minus 2 gange 1, det giver mig et 0. Og vi har række 1 minus 2 gange 1. Minus 1, så har jeg minus 2 her, minus, minus, ja, minus 2, minus 2 gange minus 1, alt i alt giver det 0. Sådan der, og den sidste række herover, det er så, kan vi lige så godt gøre det samme med, så række 3 minus, plus 3 gange række 1, gemmer vi i række 3, så der har vi minus 3 plus 3 gange 1, det giver 0. Vi har 1 plus 3 gange 1, det giver 4. Og vi har 2 plus 3 gange minus 1, så det giver minus 1. Og så er vi faktisk ved at være ved vejs ende. Vi kan lige lave en omskrivning mere.
fordi vi kan bruge det et tal, der står her, til at slippe af med 4-tallet nedenunder. Så vi vil gerne sige række 3 plus 4 gange række 2 og gemme den i række 3. Og det giver så 1, 1 minus 1, den første række, og den anden række er ikke ændret. Og så den tredje række, der havde vi 0 plus 4 gange 0, det giver 0. Vi har 4 plus 4 gange minus 1, det giver 0. Og så har vi minus 1 plus 4 gange 0, det giver minus 1. Og ved at se på det her, ved at lave de her rækkeoperationer, hvor vi tager en række og lægger til en anden, eller tager en række og lægger en række, anden række til et vist antal gange, så ændrer vi ikke på værdien af determinanten. Men vi har fået indført en masse nuller hernede, som gør det meget lettere at bestemme determinanten, fordi værdien af determinanten, det er faktisk det, der står tilbage på diagonalen, hvis vi ganger dem sammen. Så determinanten af det her over, også det, jeg har markeret med de her lodrette streger, det bliver så 1 gange minus 1 gange minus 1, som har en meget velkendt værdi, præcis 1, som det, vi havde fat i før. Så det var hernede, jeg så at vise to forskellige måder at bestemme determinanten på, og jeg havde også fået vist, hvordan man kunne gange de her to matricer sammen. Så det håber jeg giver lidt overblik over, hvordan man kan gribe den her opgave an.